er Christian Have, og jeg har fået fornøjelsen at skulle være moderator her omkring de kreative læreprocesser i et projekt, der hedder Komult. Og vi er altså inde og arbejde med at underbygge det enkelte barns egen tro på, at ideen er god nok. Jeg kan godt realisere den her drøm eller den her idé. Og det tænker vi er virkelig modigt, meget modig politisk beslutning. Fordi jeg har ikke set andre steder, hvor man i den grad i kulturverdenen har tur at sige et så stort skal. Det giver værdi at investere i det her. Investere politisk opmærksomhed og ressourcer. Investere i samarbejdet på kryds og tværs. Investere i strukturniveauet, koordinering. Investere i at engagere de professionelle i forløbet og træne dem i samspillet. Det her, det er alle børn og unge. Det er lige meget, om man går i specialskole eller hvad man gør. Fordi det her, det handler om mennesker. Og mennesker er jo den vigtigste værdi, vi har. Når man er barn i en af de 6 kommuner, så oplever man i sin tid i daginstitutioner og skoler 13 forløb, og de er eddermukken spændende, de forløb, og de er utrolig udviklende. Men der ligger den her balance mellem, at vi har et åbent skoletilbud, og her en anden løsning, hvor man går ind med nogle skal. Og det mangler der faktisk at blive kigget på. Hvad er forskellen på de to? Hvad forskel gør det? At vi nærmer os, det bliver en prioritering. Fordi man kan sige, at der kommer et ekstra projekt på toppen, der gør noget mere, vil jo være mærkeligt, hvis det ikke gjorde en positiv forskel. Jamen, det her, det er i virkeligheden sådan en meget mere organisk, inddragende, grundig proces, hvor man involverer, støtter og udfordrer. Og det er i virkeligheden det, der skal til for at bygge det her op i Danmark. Vi kan give vores børn og unge nogle muligheder for at få noget selvværd, som de kan trække med sig videre ud i deres voksenliv, og som forhåbentlig kan give dem nogle rigtig gode muligheder på den lange bane. Og derfor er det politisk vigtigt.